mig en forkert vej. Fucking ridiculous comments. I'm filming in real time. Please talk English or don't talk at all with your stupid comment. That you made. It's not a tripod. It's pot. It's 2 pots. Oh fuck's sake. Oh, I didn't realize there was background music on. God damn it. Now I'll get copyrighted and demonetized. Oh yeah, that's right. I don't make any money anyways. Very nice. What? It's too late now. Might as well. Nee. For helvede. Så glem salten. Så skal jeg tage fingrene i det hele igen. Jeg bliver sindssyg. Hvorfor? Og så om eftermiddagen, der hende, der lavede i går med det der festival. Ja. Der har jeg lige i Las Vegas, og så har jeg skrevet til nogle af de piger, der om de har tid. Og en af dem har tid, så hun foreslår, at vi tager et sted, men at vi lægger sådan en kvarters tid fra Las Vegas. Så det skulle være hyggeligt at spise lidt frokost, tænker jeg, mens at drenge kan se fodbold, og så mødes med dem bagefter, så kører festen hjem igen. Ja. Men så tænker jeg sådan, okay, det kunne være, at de havde en lager i Italien. Men altså, det og det skulle heller ikke være noget, der var sendt et eller andet sted, hvor så skulle være tryk på, og altså, jeg virkelig